Vi glæder os til at byde dig velkommen til Borgerkøkken på Koldinghus. Borgerkøkkenet er lavet i samarbejde med Trekantområdets festuge, og det er 3. år i træk, vi har Borgerkøkkenet. Borgerkøkkenet handler om at få en god historie og få et godt måltid mad. Hvert år har sit eget tema, og i år er temaet Frederik II's jagtrevir. Vi er i slutningen af 1500-tallet, hvor Frederik II indbød gæster til jagt her på Koldinghus. Jagten var prestige, og derfor kommer du i år blandt andet til at opleve falkeflyvning. En falconer træner med sin falk. Vi har Mark Danners musikanter, der underholder med renæssancemusik. Vi har en jagthornsblæser, hvor du skal høre de rigtige jagtsignaler. Og naturligvis skal vi have et godt måltid mad, som man kunne have fået det på Frederik II's tid efter en jagt. I år kommer det hele til at foregå herinde i salen, der bliver smukt pyntet. Så vejret i år er ingen hindring for at komme på Koldinghus og deltage i en morsom, lærerig, anderledes og underholdende aften. Vi glæder os til at se vores gæster.